bare ikke den store profil. Det kommer hun altså til at være i år, Wichmann. Noget mere spilletid. Fint indspil fra Martine Mohn. Det der, det er til gengæld godt af Fisker, der sætter tempo. Ja, kommer dejligt rundt, og Heindahl står som en støtte, der ikke kan flyttes. Og det har hun gjort flere gange. Det er godt. Og igen Heindahl, sikkert udnyttet. Ja, det er meget godt fra den vinkel der, og få den lagt helt ned i bunden. Nej, det gør de også der. Igen ind til stregen af Heindahl, og det er altså en god idé i dag. 5-5. Ja, men hende her, så præstationen angrebsmæssigt, den fejler i hvert fald ikke noget i dag. Heindahl. Vi har to stregspillere. Katrine Heindahl og Sara Hald, der virkelig har overbevist.